Ja, jeg hedder Signe, og jeg vil gerne fortælle om, hvordan at jeg kom til at tro på Jesus. Jeg er ikke vokset op i et kristent hjem, men jeg har bedt hver eneste aften, så længe jeg kan huske tilbage. Men der gik heller ikke ret mange år. Jeg var ikke ret gammel, før at jeg fik en bevidsthed om, at den Gud fra Bibelen, han var vist lidt en farlig en. At de ting, som jeg synes var spændende, det var noget, jeg ikke måtte. Og det var jeg ikke klar til at give afkald på. Gud, han var lidt en, jeg selv bestemte, hvordan var. Som jeg selv sådan ligesom fandt på for mig selv. Det var sådan en dejlig solskinsdag, og jeg var sprunget ind i mine forældres dobbeltseng. De var der ikke inde på deres soveværelse, den hoppede jeg i. Det var sådan en forbudt fornøjelse, og det var solskinnet, det kom ind af vinduerne, og alt var fantastisk. Og jeg hoppede i den der seng, og jeg sådan tænkte, hvorfor er jeg ikke glad? Hvad er der i vejen med mig? Altså, jeg har alting. Jeg har små søskende, der tilbeder mig. Jeg har en far og mor, der elsker mig. Jeg klarer mig okay i skolen. Vi mangler ikke noget. Hvorfor er jeg ikke glad? Hvad er der ikke galt med mig? Så det var ligesom, altså det der hul, der var inde i mig, det opdagede jeg ret tidligt, og det gjorde mig meget bange og ked af det og tom. Og så samtidig med, at jeg kunne ikke helt søge Gud, fordi at ham havde jeg jo forstået, at så var der nogle ting, jeg ikke måtte. Og jeg synes jo, der var mange ting, der var spændende, som jeg havde sådan ret travlt med også at blive voksen. Så jeg brugte rigtig mange år på at løbe fra Gud. Altså, jeg fortsatte med at bede af en eller anden grund. Det gjorde jeg. Jeg fortsatte med at bede på egen hånd, men jeg kunne ikke læse i Bibelen. Enten så blev jeg skrækslagen, eller så blev jeg meget udmattet eller træt, så jeg var ved at falde i søvn. Og jeg fortsatte også med at søge Gud, men jeg prøvede at søge ham alle mulige andre steder end i kristendommen. Og jeg læste alt, hvad jeg kunne få fat i om forskellige religioner. Også, der var meget sådan op med Moon-bevægelsen, og man kunne blive hjernevasket. Og jeg var sådan, ja, det er det, jeg vil. Hjernevask mig. Altså, jeg kunne ikke holde den smerte ud. Jeg ville bare gerne have, at der var nogen, der skulle komme og fortælle mig, hvad jeg skulle tro på. Og så ville jeg tro på det. Men jeg vidste godt, jeg havde også en parentes inde i mig selv, at det måtte selvfølgelig ikke være den rigtige Gud. Fordi så ville jeg være nødt til at lave noget om. Ja, så jeg var rundt i en hel masse forskellige religioner. Jeg boede også sammen med kristnerne i en periode, og jeg gjorde en hel masse dårlige ting. Så skete der det, da jeg var ret ung, at jeg blev gravid med mit første barn. Og der skete et eller andet i mig, så lige pludselig så var det kun i kristne kirker, jeg kom. Jeg holdt op med alle de andre religioner. Så jeg begyndte at komme i alle mulige kirker, pinsekirker, folkekirker og alt muligt. Og i starten af 00'erne, der var jeg flyttet til Aalborg, der blev jeg faktisk også døbt i den baptistkirke, som jeg stadig er en medlem af i dag. Fordi jeg havde sådan, jeg forsøgte ligesom at vride armen om på Gud. At nu skulle han ligesom vise sig for mig. At nu havde jeg jo ligesom valgt ham, og så regnede jeg med, når jeg så blev døbt, så ville der ske et eller andet, måske noget med en due, eller et eller andet, ville der ske noget. Men det gjorde der ikke rigtigt. Jeg fortsatte med at leve sådan. Jeg røg, og jeg drak, og jeg var ikke alkoholiker, men jeg var ulykkelig. Altså, selvom jeg havde dejlige børn, og på det tidspunkt havde Gud også sendt mig en vidunderlig mand, som jeg var blevet gift med oven i købet, så var jeg stadigvæk meget ulykkelig, og jeg vidste, der var noget galt. Og jeg havde også sådan med Jesus, at jeg kunne ikke helt forstå, hvad han skulle i kristendommen. Jeg kunne ikke helt få det på plads. Jeg sad søndag efter søndag og lyttede til prædikenerne, og jeg hørte lovsangen, og jeg sang med, og jeg var som sagt blevet døbt. Men altså det der med, at Jesus han skulle være død for mine synder, det ville ligesom ikke komme ind til mig. Det var ligesom, at så slem var jeg jo heller ikke. Altså, at der er ligefrem nogen, der skulle korsfæstes. Og det ville ikke rigtig komme på plads i mig. Og jeg tror også, det hænger sammen med det der med, at jeg var ikke villig til at ændre mit liv. Jeg var ikke villig til at vende mig om fra noget, og jeg kunne hverken kunne eller turde læse i Bibelen. Det var ligesom, der var skel for mine øjne og for mit hjerte. Jeg opfatter det egentlig lidt som, at Gud han fik malet mig op i et hjørne, eller jeg måske fik malet mig selv op i et hjørne. At det blev på en gang så voldsomt. Altså de fysiske smerter, jeg havde haft i flere år, de havde bredt sig til hele kroppen. Og jeg havde fået at vide, at det var fibromyalgi, og det er noget, der ikke går væk igen. Og det var voldsomt. Altså jeg kunne ikke gå på trapper. Jeg havde faktisk rigtig svært ved overhovedet at gå. Jeg røg, og jeg var overvægtig. Ja, og jeg var smerteplaget dag og nat.
Og så ud over det, der havde jeg så alle de psykiske ting. Jeg havde katastrofetanker, jeg var knust indeni. Altså jeg havde depressive følelser og tanker det meste af tiden. Når jeg gik hjem, så gik jeg og kiggede ned i sneen og tænkte, jeg vil bare ligge mig ned, og jeg vil bare dø. Så de der selvmordstanker, de blev voldsomme, og det blev sådan en ventil for, at jeg kan stoppe det her. Det behøver ikke at være så smertefuldt. Og så var der den her dag, hvor det ligesom skete i december 2016. Jeg kunne ikke holde til at leve mere. Nu ville jeg dø. Og det var ikke noget med, at jeg planlagde, hvordan jeg skulle gøre det, eller sådan noget. Jeg kunne bare mærke, at nu var det slut. At nu var det nok. Og det skal siges, at jeg havde faktisk 4 børn og en mand, der elskede mig. Men jeg kunne slet ikke se, at de havde nogen gavn af mig. Og så skete der noget med mig. At døden blev virkelig. Altså det var også en anden ting, jeg har aldrig været bange for at dø. Jeg har altid haft sådan en eller anden idé om, at jeg vil nok ende et godt sted. Jeg kender jo Gud, jeg snakker med ham hele tiden. I det øjeblik, så gik det for første gang op for mig. Hvis jeg dør nu, hvis jeg tager livet af mig selv, eller jeg er så heldig, så jeg går ud og bliver kørt over af en bil, eller hvad det nu var, jeg fantaserede om, så kommer jeg ikke noget godt sted hen. Og det vidste jeg. Lige pludselig så vidste jeg bare, der er ikke noget i mig, der gør, at jeg skulle fortjene at komme i himlen. Lige pludselig så vidste jeg, at der fandtes en himmel, og der fandtes et helvede, og jeg vidste, at jeg ville ikke komme i himlen. Det vil ikke blive et eller andet hyggeligt. At det, som jeg oplevede nu, det vil ikke engang, altså det vil ikke være en snert af en forsmag på det, jeg kom til. Og så blev jeg bange. Og så kastede jeg mig ned. Jeg har altid bedt på knæ, siden jeg var helt lille. Det virker måske sådan, men jeg ved ikke, hvorfor jeg har gjort det. Måske har jeg set det i en film, men i hvert fald, så kastede jeg mig ned med mit lille hjemmelavede alter, og bad til Gud. Jeg kan ikke huske, hvad jeg bad. Men lige pludselig, så var jeg ikke i mit soveværelse. Lige pludselig, så var jeg i et syn. Altså, jeg vidste, jeg var i mit soveværelse. Jeg sov ikke. Men jeg var samtidig, så oplevede jeg, at jeg hang på sådan en sort, ligesom en klippeside nærmest, lidt ligesom indersiden af en vulkan, sådan en sort klippe, der var glat. Og jeg hang sådan her med mine flade hænder, der var ikke noget at tage fat i. Og nedenfor, der var en ildsø. Og jeg havde ikke læst Bibelen på det tidspunkt, jeg vidste ikke noget om nogen ildsøer. Jeg tænkte, det var nok ligesom en vulkan, men det var i hvert fald det var flydende lava eller noget, der lignede det. Det var ikke godt. Og jeg hang der, jeg var fuldstændig stiv af skræk, og jeg vidste med 100% sikkerhed, at jeg kunne ikke holde mig selv fast, og jeg ville falde. At jeg var fortabt. Og i det øjeblik, så skete der noget, og det var ikke mig selv, der gjorde det. Jeg kiggede ikke op, men det var som om, at der var en, der tog min hage og løftede op. Så jeg kiggede op, og så jeg Jesus på korset. Og så var det ligesom, at der kom ligesom, det var ikke et ord, men det var ligesom, der kom sådan en skrig inden fra mig, som sådan kom inde fra mig. Og så rakte jeg den ene hånd op, og så kom det der skrig ud af mig, nærmest. Og i det øjeblik, det skete, bare det, jeg rakte hånden op, så var jeg sammen med Jesus på en klippe, der stod fuldstændig fast. Og det her, det er sket i 2016, og jeg har stået på den klippe lige siden, at Jesus, han er virkelig, og han reddede mig, og jeg ikke skal fortabes, halleluja, at så vidste jeg var frelst. Jeg vidste, at han havde mig, at han elskede mig, han havde reddet mig. Og så var jeg jo så tilbage i mit soveværelse lige pludselig, og så var jeg sådan, Gud, tak fordi du gjorde det her for mig. Jeg vil også gøre noget, jeg vil give et offer. Hvad skal jeg give? Og så synes jeg hørte sådan inde i mit hoved, sådan, hvad med de der smøger? Og så må jeg indrømme, så tænker jeg, hvad med en anden gave? Fordi jeg havde det faktisk stadigvæk ikke sådan helt, det var jo ikke sådan, at jeg lige var blevet befriet fra alle, men jeg blev befriet fra min angst, altså depression og angst, på den måde, som jeg havde det dengang, og selvmordstanker. Det var passé derfra.
Jeg blev senere helbredt for PTSD, for stresssymptomer, for katastrofetanker, tvangstanker osv. osv. Stille og roligt, så bliver der ryddet op i det. Men lige det øjeblik, der den der forfærdelige eksistentielle angst og tomhed, den var væk. Og den har ikke været kommet tilbage. Og det skal siges, at jeg stoppede med at ryge. Og så faldt jeg i nogle gange, og til sidst så fik Gud mig helt ud af det. Og han tog alle mine fysiske, abstinenser og symptomer. Jeg havde ingen, altså jeg var stoppet med at ryge mange gange. En gang der var jeg stoppet 6 år og startede igen, så jeg var virkelig afhængig. Jeg startede som 14-årig, så det var virkelig en vane, der sad i mig. Men han fik mig helt ud af det. Og det eneste jeg havde, det var de psykiske symptomer, og dem tog han hver gang jeg bad ham om det. Så jeg bad ham om hjælp, og så hjalp han mig. Og så halleluja, Gud han er stor. Og jeg kunne næsten ikke gå. Så noget af det andet, der skete faktisk 2 ting til, jeg gerne lige vil slutte af med. Det ene, det var det med, at jeg stoppede med at ryge. Det var sådan nærmest fra den ene dag til den anden. Så det andet, det var, at jeg hørte, at jeg skulle begynde at gå. Og i starten, der kunne jeg jo næsten ikke gå, så jeg gik meget ind i huset. Men så gik jeg mere og mere for hver dag, der gik. Altså bare små ture, bare det der med at rejse sig op hele tiden. Rejse sig op. Det gjorde faktisk i løbet af et halvt års tid, der var jeg oppe og kunne gå 10 kilometer om dagen. Og det gør jeg stadig nu, de fleste dage. Og så for nogle år siden, så begyndte jeg fandt en teknik til, og som jeg også er overbevist om, Helligånden gav mig, hvordan jeg kunne starte med at træne på trapper. Jeg kunne gå på en anden måde, så nu kan jeg også gå på trapper. Vi bor et sted med trapper nu, så meget kan jeg gå på dem. Og så for nogle år siden, der blev jeg tilskyndet til at starte med at løbe 1 minut om dagen. Og jeg løber stadigvæk her et par år efter. Jeg løber meget langsomt. Der er nogen, der ikke vil kalde det løb. Men jeg gør det. Cirka sammenlagt en time om ugen. Så nogle gange så er det 10 minutter på en dag, 20 minutter på en dag. Og altid i intervaller. Men det er noget, Gud har gjort i mig langsomt og sikkert. Så det er det ene. Og den anden ting var, at noget af det andet, jeg også fik besked på meget hurtigt, det var, at jeg skulle begynde at læse Bibelen. Og så var jeg sådan, Men så var jeg sådan, ja, okay, men nu gør jeg det, og jeg læser det, og lige meget hvad jeg synes om det, eller hvordan jeg føler, så vil jeg tro på. For jeg ved, du er virkelig Jesus, og jeg ved, at det er Jesus, der siger til mig, at jeg skal læse den. Ergo må det, der står i Bibelen, være sandt. Så jeg vil tro på det, uanset om jeg forstår det, uanset hvad jeg synes om det. Og så åbnede jeg 1. Mosebog, 1. kapitel, og jeg åbnede Matthæus evangeliet, 1. kapitel. Og så begyndte jeg at læse igennem Gamle Testamente og det Nye Testamente sideløbende. Så på den måde så kom jeg jo til at læse det Nye Testamente mange flere gange, fordi det er jo mindre. Og jeg har læst hver dag siden 2017, lige starten af året, tror jeg startede, hver dag. Og det er Gud, der har givet mig. Jeg har aldrig haft noget disciplin selv. Så det er Gud, der har givet mig, at han har åbnet sit ord, og han åbnede det for mig. Lige pludselig så kunne jeg forstå, at han er god, og forstå, at han elsker mig, og forstå, at det, der står der, det ikke er mørkt eller uhyggeligt. Nogle gange så kan det godt se mørkt ud, men så er det, fordi han er så dyb. Så halleluja. Og ja, tak fordi vi lyttede til mit vidnesbyrd.